Man har mere. Men det er jo selv også. I dag er det så den 13. maj, og Elliot har startet på et livslangt forbrug af Mountain Dew, som en del af en ægte grønnær familie. Og han konverserer sin farmor, som er til middag her. Og du skal have mere, siger Elliot. Hvad skal du have mere, Elliot? Skal du have mere Mountain Dew? Så kan det være, at storebror Julius eller storebror Elliot, jamen det plejer ikke at være altså en grund til ikke at sige mere. Ja, Elliot? Man skal hamstre. Ambulance, siger du? Ja, far har sådan en ting, som siger som en ambulance. Kan du godt lide Mountain Dew, Elliot? Mountain Dew, det er så flot, ja. Hov. Var der en myre dernede? Ja, de sover, ikke også? Ja, de sover nemlig, det er rigtigt. Myrerne sover. Shh, ikke væk myrerne, nej. Nej, det er rigtigt. Ikke væk myrerne. Ja, det er rigtigt. Men, nej, ikke væk myrer, det er rigtigt. Og, hvad siger du? Ja, jeg tror, hvad tror vi det betyder? Tror vi det betyder, at han sover? Sover, at den sover? Ja, det tror jeg. Ja, sover. Ja, det er din mund, det er rigtigt. Nå, så det er så Elliot spiser fars pomfritter. Synes han sagde spiritus? Ja, det gør han sikkert også. Eller mælk og Mountain Dew. Ej, det er bare godt. Mænde og Mountain Dew. Han smed det ud endda. Det er godt god blandet i den store skål. Blandet i den store skål med fritter. Og nu er tilbage på at drikke mælk i sit glas. Vi har en fest her. Det er også mors dag. Så må man godt holde fest. Kan du vinke, Elliot? Nej, det kan man ikke, for man har noget i begge hænder. Det er også lidt ondt. Man lader den lille kemiker. Ja, i vand. Hej.